Mit navn er Jakob. Jeg er 24 år gammel. Jeg kommer fra Odense, og ja, jeg havde også sgu lidt mit liv lige nu. Altså, havde det er nok et stort ord, men lad mig sige det sådan, at jeg er utilfreds med min krop. Jeg bryder mig ikke om mit smil, og jeg sover dårligt. De sidste par år, der har jeg gjort alle de ting, jeg ikke skulle gøre. Og de ting, jeg skulle gøre, dem har jeg ikke gjort. Det har været nogle år med konstante overspringshandlinger og ekstrem dovenskab. Manglende selvdisciplin. Og jeg har i bund og grund bare skidt på mig selv og mine værdier. Og nu må det være nok. Jeg har tænkt længe nok nu. Nu skal der handles. Så jeg har smidt 32.000 for at blive del af et netværk. Og der er måske nogen, der vil sige, at det er fandme mange penge. Og det er fucking dumt. Men de samme typer af dem, som bruger penge på snus og tager ud og drikker hver weekend, det er de samme typer, der sidder og spilder deres tid ved at spille computer og købe CSGO-skins. Altså, så til det, der har jeg sgu ikke så meget at sige. Folk kan mene, hvad de vil, og det gør folk bestemt. Men en ting, folk skal huske på, det er at passe deres egen bæks. Så nu vil jeg passe min egen bæks, og nu skal der ske noget. Og for at holde mig selv oppe på det, så dokumenterer jeg den her rejse. Og så må vi se, hvor jeg ender om 10 år. Men jeg tør godt love mig selv og påstå, at om 10 år, der har jeg ramt millionen, og jeg har ramt den flere gange. Jeg har en Porsche, jeg har en lækker lejlighed, og så har jeg en fantastisk sød kone. Det er drømmen, og jeg skal nok nå dertil. Og så kan jeg jo se tilbage på den her video, når jeg står til mit bryllup og danser med hende, og det hele det spiller. Og hvis ikke, så er det hvad det er. Men det kommer til at ske. Startende fra i dag af.